La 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 la. Slå til mig. Ja. Ej, nej. Ej, hvad siger jeg? Ej, undskyld. Jeg skal ikke blande mig i din video. Har du fået noget luft, nej? Jeg har fået en eksplosionsfejl. Mens du ikke var inde. Det var ikke med vilje. Nå, nu er jeg inde i mit hus. Ja, de pæne hus. Nu er jeg inde i mit hus. Woohoo! Wait. Har du en oh shit! Oh! Nu står jeg lige. Ja. Det var ikke min skyld. Mathias. Oh fuck. Jeg kommer ud. Lol, hvordan kan du? Nu skal jeg se flyvning til. Oh shit! Ej! Nå. Nej! Men vi fik lavet den video for i dag. Farvel, folkens. See ya!